Og nu vil jeg vise den her, de her to grafer. På pressemøder om coronavirus viser sundhedsministeren altid den samme graf. Den viser, hvordan coronavirus kan udvikle sig i Danmark, og det ser måske voldsomt ud. Men faktisk er det præcis sådan, man forventer sygdomme udvikler sig. For når sygdommen spreder sig, og især virus, så starter det langsomt, men går senere stærkere og stærkere og stærkere. Hvis nu bare der blev smittet 4 nye om dagen, vil grafen være linær. Men netop med sygdommen sker der noget andet. Eksponentiel vækst. I starten stiger det langsomt, men så accelererer det mere og mere og mere. Og det giver god mening med netop sygdommen, fordi jo flere der er inficeret, jo flere kan de smitte. Så ikke alene stiger antallet af smittede, men smittehastigheden stiger også. Og det ligner utvivlsomt et dommedagsscenarie, men det er det ikke. For kurven knækker. Man kan nemlig ikke være syg for evigt, og når man først har haft sygdommen og er blevet rask igen, så bliver man sandsynligvis immun. Og derfor kan man hverken blive smittet igen eller smitte andre. Og derfor vil væksten stagnere og senere blive negativ, når tilpas mange har haft sygdommen. Så faktisk, hvis alle blev smittet samtidig, så ville vi være fri for coronavirus hurtigst muligt. Men det er bare en elendig løsning. For selvom størstedelen af os godt kan overleve at have sygdommen, så er der mange, for hvem en infektion vil være fatal. Ældre er ekstra udsatte. Kronisk syge børn og voksne er ekstra udsatte. Og vores sundhedssystem er simpelthen ikke gearet til at håndtere så mange samtidig. Der er en grænse for kapaciteten. En for hurtig stigning i smittet vil kort sagt føre til en overbelastning af systemet. Og det vil koste menneskeliv. Man har anerkendt, at man ikke kan stoppe smitten fuldstændig, og derfor er målet nu at forsinke den og sprede den over længere tid, så vi holder os nede på et niveau, vi kan håndtere. Og derfor er der blevet lavet alle mulige foranstaltninger med lukkede institutioner, lukkede grænser, forbud mod større forsamlinger, og i nogle tilfælde går grænsen helt ned til 5 personer, f.eks. i Østrig. Og bliver der behov for endnu flere tiltag, så giver epidemiloven mulighed for at lave hastelovgivning, f.eks. tvunget lægetjek og afspærring af områder. Alt sammen for at sørge for, at vi ikke samles i store grupper, så mange bliver smittet samtidig, men at vi holder smitten på et lavt niveau, velvidende, at det så kommer til at tage længere tid at komme af med sygdommen. Og det er derfor, vores sundhedsminister altid har den samme graf med til pressemøder. Det næste stykke tid fokuserer vi udelukkende på coronavirus. Udover her på YouTube kan du også få informationer på vores hjemmeside, dr.dk, i vores radio og i vores nyhedsapp.